Solen smilede til Nakskov den 27. maj 2013, hvor den 9. Lady Walk løb af stablen med 3278 deltagende kvinder. Vi fangede Palle Larsen, formand for strejferne og leder af Lady Walk Nakskov, før det vrimlede ind med deltagere. Palle Larsen, det er 9. gang, du står her med Lady Walk som arrangør i Nakskov. Hvordan er det egentlig gået til, at det bare er steget og steget og steget? Det må være, for det pigerne er glade for at komme til Nakskov. Vi har et hold fra Vordingborg på 149, tror jeg det var. Så det er vi meget stolte af, at de gider at køre helt til Nakskov. Men det må være tegn på, at vi gør det godt. Har du et foreløbigt tal for i dag? Jeg ved, der er forudtilmeldt 2986. Men det tal skal godt være større. Det vil sige, at det er ikke ned ad bakke fra sidste år. Hvor højt var tallet sidste år? Sidste år var 3014, og det tror jeg, vi kommer over i år. Jeg tror, vi kommer nok til at nærme os omkring 3200. Hvor mange hjælpere har du på, Palle? Vi er ca. 59. Fordelt. Det er fordelt på 2 dage. Nogen kan begge dage, nogen kan kun den ene dag. Vi pakkede alle trøjerne i går, det tog lige nok 9 timer. Så det var nogle godt trætte mennesker, vi havde. Ja, jeg vil sige, at vi har udnyttet dem på det groveste. Hvad får vi i rygsækkene i år? Ja, de får det sædvanlige vand, æble, så får de noget hårshampoo, og nogle brochurer, og vi er nok en af de startsteder, hvor der ligger rutekort i. Så folk kan finde rundt, men de burde kunne finde rundt alligevel, der er sat pil op hele vejen rundt. I år har du lidt mere underholdning på, end du plejer. Hvad er det for noget? Nå, jeg fik tilbud om, at de ville prøve at spille 3 mand i år, så det sagde jeg ja til. Og hvad kan man ellers få her på pladsen? Jeg går ud fra, at man kan få grillpølser og sådan noget. Rommels, han kommer, hvor man kan købe en burgerbolle, man kan købe pølser, og der er øl og vandsalt. Ja, men Palle, held og lykke med nummer 9, og spørgsmålet er, om vi ikke står her igen om et års tid, som cirka. Hvad dato er det næste år? Jeg mener, det er den 26. maj, uden jeg bliver hængt om. Jeg kan ikke engang stå og sige det her. Nej, helt i orden, Palle. Vi håber på en rigtig fin dag, og tillykke med det. Og for vores vedkommende her på gensyn næste år. Jo, tak. Someone told me long ago, yes, it come before the storm. I know. Louder. Is that what you call loud? Come on, let me hear you say. Let me hear you say. Louder. I see louder. Blow my whistle, baby. Det betyder, at alle piger, som deltager i Lady Walk den 27. maj i år, er med til at støtte forskning i disse sygdomme. Lady Walk har i dag start 10 steder rundt omkring i Danmark på samme tid. Vi må håbe, at de alle får lige så flot vejr, som vi har i Nakskov i dag.
I Nakskov er det Vandreforeningen Strejferne, der arrangerer Lady Walk. Jeg vil gerne sige tak til Vandreforeningen for det store arbejde, I lægger for at få dette arrangement op at stå, og for det kæmpe arbejde, I gør for vores by. Jeg vil også gerne sige tak til alle jer kvinder, fordi I støtter op om den gode sag. Jeg vil hermed erklære Lady Walk 2013 for åben, og ønsker jer alle en fantastisk tur. 3, 2, 1, den kæde var, der kaldes jeg, for solen er min hjem. Min indløse talked to me and he smiled. He said, come and walk with me. Come on, walk one more mile. Now for once in my